Medborgerne er en alliance af lokale fællesskaber på Nørrebro under Vest. Jeg har været bekymret over den følelse af magtesløshed, som mange af os også kender til, når vi ikke føler, vi har adgang til at få indflydelse på de ting, som faktisk gælder vores hverdagsliv. Når eneste greb, vi føler, vi har, det er at gå ned og stemme. Vi organiserer os, og vi arbejder sammen, fordi vi ved, at vores egen frihed og trivsel, den er tæt forbundet med vores naboers frihed og trivsel. Vi er her sammen, fordi det er vigtigt, at alle trossamfund tager aktiv del i deres lokalsamfund og arbejder sammen med vores naboer på tværs af religiøse overbevisning. Vi tror på, at kendskab giver venskab, og at der er meget mere, der knytter os sammen, end der skiller os alle. Det bliver trygt og godt sted for mine børnebørn, for jeres børnebørn, for jeres familie og venner. Vi er en alliance, der ikke handler for nogen, men vi handler sammen. Vi mener, at virkelig forandring er kommet nedfra. Vi støtter hinanden, og alle medborgerne kan være med til at udvikle kampagnerne, og der er behov for opbakning. Men det kræver, at vi som medborgere, som naboer, som forældre, vi tør tage et ansvar. Du vil arbejde sammen med os om de her konkrete mærkesager. Det vil jeg super gerne. Jeg synes, det er så fedt, at I er kommet så mange i dag, og der er så mange mennesker, der arbejder sammen. Det er jo civilsamfund, der skal skabe det, og det er det, jeg synes, der er virkelig imponerende ved det her initiativ. Det er, at det kommer nedefra, og det bliver bygget af folk. Det her, det skaber et politisk håb for mig om en ny politisk kultur, en ny politisk samtale, et lokalt demokrati, der blomstrer. Inspireret til at være en god medborger, og måske kan sætte nogle ting i gang. Man deltager og kommer hinanden ved i fællesskaber. At vi er medborgere, ikke bare på Nørrebro, Nordvest og Møn, men i hele Danmark.